Den hadfyldte imitation generaliseres, og de sterile konflikter bliver stadig mere forbitret. Alle skriger med kældermennesket. Jeg er alene, og de er alt. Hinsides den overfladiske uoverensstemmelse, er der en dyb overensstemmelse mellem den sociale realitet og den individuelle psykologi. Allerede dobbeltgængeren opviser en blanding af psykopatologiske fantasmer og dagligdags realisme, som understøtter denne overensstemmelse. De vigtigste scener er dem, hvor Goljatkin junior, dobbeltgængeren, griber til små allerede klassiske bedrag for at fortrænge sin rival over for afdelingens chef. Rivaliseringen mellem de to Goljatkinger konkretiserer sig i situationer, der er særdeles signifikante fra et sociologisk synspunkt. Hvis man skal forstå hadet mellem Dostojevskijs underordnede funktionærer, må man forestille sig det tsariske bureaukrati i midten af 19. århundrede. Det strenge hierarki og mangedoblingen af ligegyldige og dårligt betalte embeder. Afindividualiseringens proces er så meget hurtigere, effektivere og mere lumsk, som den smelter sammen med de lige så rasende som sterile rivaliseringer, som dette system frembringer. De individer, der konstant er i opposition til hinanden, kan ikke begribe, at deres konkrete individualitet er under opløsning. I sit essay om temaet dobbeltgængeren i litteraturen har Otto Rank udmærket set, at Dostojevskijs mesterskab er karakteriseret ved den absolut objektive beskrivelse af en paranoid tilstand, hvor ikke et eneste træk er udladt, såvel som ved omgivelsernes indvirkning på offerets galskab. Desværre præciserer Rank ikke, hvor i denne omgivelsernes indvirkning består. Det er ikke nok at sige, at miljøet fremmer galskaben, for man kan aldrig skelne det ene fra det andet. Det bureaukratiske aspekt er ydersiden af en struktur, hvis inderside er hallucinationen af dobbeltgængeren. Fænomenet er selv dobbelt. Det rummer en subjektiv og en objektiv dimension, som bidrager til samme resultat. For at indse dette forhold, må man først gøre sig klart, at dobbeltgængeren og optegnelser fra et kælderdyb er to forsøg på at udtrykke den samme sandhed. Alle de afgørende scener i de to værker udspiller sig om aftenen, enten om efteråret eller ved slutningen af vinteren. Sneen, der falder, er en våd tøsne. På samme tid har man det for koldt og for varmt. Vejret er fugtigt, usævsundt, tvetydigt, kort sagt dobbelt. I begge noveller finder vi den samme rivalisering og de samme temaer indbefattet den afviste invitation og den fysiske udstødelse, som genfindes hos Samuel Beckett. Hvis de to noveller egentlig er en, er det i samme instans for hovmodet Goljatkins hallucinationsstammer. Den hovmodige tror i sine ensomme drømme, at han er en. Men i sit nederlag spaltes han i et foragteligt væsen og en foragtelig iagttager. Han bliver sin egen anden. Nederlaget tvinger ham til at tage parti, til at tage parti for den anden imod sig selv. Denne anden, som afslører ham hans egen intethed. Forholdene til ham selv og til andre er derfor bestemt af en dobbelt ambivalens. Naturligvis havde jeg samtlige vore kancellister uden undtagelse, fra den første til den sidste, og foragtede dem alle, men samtidig frygtede jeg dem, og også samtidig frygtede jeg dem også på en vis måde. Der kunne pludselig påkomme mig en følelse af, at de alle stod over mig. Det kom i anfald. Et udviklet menneske kan ikke være forfængelig uden samtidig at stille med mægtige fordringer til sin egen person og i visse øjeblikke foragte sig selv ind til had. Nederlaget sætter en dobbelt bevægelse i gang.
Den foragtende iagttager, den anden, der er i mig, kommer stadig nærmere til den anden, der er uden for mig. Den triumferende er den anden, der er uden for mig, den triumferende rival. På den anden side har vi set, at denne triumferende rival, den anden uden for mig, ved hvis begær jeg imiterer, og som imiterer mit, stadig kommer mig nærmere. Efterhånden som denne indre spaltning i bevidstheden forstærkes, svækkes forskellen mellem mig og den anden. De to bevægelser konvergerer og frembringer hallucinationen om dobbeltgængeren. Som en kile, der borer sig ned i bevidstheden, forværer forhindringen alle refleksionens fordoblingseffekter. Hallucinationens fænomen udgør slutpunktet for og syntesen af alle de subjektive og objektive fordoblinger, der definerer eksistensen i kælderdybet. Det er denne blanding af subjektivitet og objektivitet, som fortællingen fra 1846 så fremragende viser os. Psykiatrien kan ikke nå frem til en virkelig forståelse af dobbeltgængerproblemet, for den kan ikke sætte spørgsmålstegn ved den sociolog, ved den sociale. Den kan ikke sætte spørgsmålstegn ved de sociale strukturer. Den forsøger at helbrede den syge og føre ham tilbage til objektiv sund fornuft, men den syges objektivitet i gåseøjne, er i visse henseender overlegen i forhold til de normale, som omgiver ham. Allerede Guljatkin kunne have fremført kældermenneskets praleri. Hvad mig specielt angår, så har jeg jo i mit liv blot våget mig ud til de yderste grænser på områder, hvor de langt fra har våget dem blot halvvejs ud. Denne deres fejhed opfatter de som fornuft, og ved dette bedrag trøster de dem. Altså, jeg er til syvende og sidst mere levende end de. Hvad er det altså, som kældermennesket deler med sine omgivelser, men som alene han mener at kunne drive ud i det ekstreme? Det er selvfølgelig hovmodet. Denne først psykologiske og snart efter metafysiske kraft, som bestemmer alle manifestationer i det liv, der føres i kælderdybet. Individuelt som kollektivt. Selvom dobbeltgængeren er et bemærkelsesværdigt værk, lykkes det dog ikke for dette værk at få det essentielle frem. Specielt og afgørende er det, at værket ikke viser den rolle, som litteraturen spiller for kældermenneskets styrkelse af sit eget jeg. Dette tema er vidt nogle afgørende sider i optegnelserne. Helten betror os, at han hele sit liv har dyrket det skønne og ophøjet. Han er passioneret dyrker af de store romantiske forfattere. Men det er en giftig balsam, disse store undtagelser, det lægger på hans psykiske sår. De store lyriske udbrud fører har ham bort fra virkeligheden, og uden nogen virkelig befrielse for de ambitioner, de vækker, er, når alt kommer til alt, uendeligt mondæne. Hvad for noget? De store lyriske udbrud fører ham bort fra virkeligheden, uden nogen virkelig befrielse, fordi ambitioner, de vækker, er, når alt kommer til alt uendeligt mondæne. Offeret for denne romantik bliver stadig mere uegnet til livet, samtidig med, at han forlanger stadig mere urimelige ting af det. Den litterære individualisme er en slags narkotikum, hvis doser hele tiden skal forøges, for med stadig større lidelser som omkostning af fremkomst, kalde nogle tvivlsomme ekstaser. Sønderslidningen mellem idealet og den smudsige virkelighed forværes. Efter at have været en engel, bliver kældermennesket et dyr, fordoblingernes antal forøges. Og det siger han en masse kloge ting om ham, Spirat her. Og så til sidst, så ligesom samler han op, opsummerer og konkluderer med at sige, med undtagelse af dobbeltgængeren, gør alle værkerne fra den romantiske periode ikke andet end at afspejle en dualisme, som de geniale værker derimod afslører. Kældermennesket er på samme tid den drømmende og lyriske
Hehehe til de sentimentale værker, og den intrigante og latterlige funktionær i de groteske. Kældermenneskets bevidstheds to halvdel er her forenet. Det er ikke en umulig syntese, forfatteren viser os. Men deres mærkelige sideordning i et og samme individ. Disse to halvdele dominerer på skift den ulykkelige helts personlighed og bestemmer det, som læger ville kalde hans psykiske temperament. Det værk, som afslører spaltningen, er et værk, der sammenfatter. Ja, og her vil jeg så forlade Girard og hoppe over til Møllehave. Ganske vist sjovt nok en passage, hvor der faktisk forekommer et citat fra den bog af René Girard. Ganske kort citat. Men altså, Møllehave er også inde på at skrive det om gennembruddet med arme mennesker og Bielinskis rosende anmeldelse osv. osv. Og i forlængelse af det skriver Møllehave så. Dostojevski, som havde været generet sky og tilbageholdende, og som var vokset op under en streng urimelig far, følte efter modtagelsen af debutbogen en sikkerhed, han aldrig havde kendt før. Han modtogs alle vegne som et lovende geni, og bogen fik en udbredelse, som vist nok kun kan sammenlignes med Goethes Den Unge Werthers lidelser. Bielinski blev i Dostojevskis øjne en åndelig far. Han knyttede sig til ham og ønskede at følge ham også i de politiske idéer. Bielinski var revolutionær, og det var hans påvirkning, der fik Dostojevski til at melde sig til den revolutionære bevægelse og under Mikhail Butjevivisk Petrovskis ledelse. Allerede da Dostojevski udsendte sin anden bog, Dobbeltgængeren, tog Bielinski skarpt afstand fra ham, og i et personligt brev til et ven skrev Bielinski, hver eneste af hans nye bøger er et nyt fald. Vi har sandelig dummet og slemt med dette geni til Dostojevski. Jeg er den første af kritikere, jeg har opført mig som et ærkefjold. Dostojevski følte altså, at han blev afvist af det menneske, som han havde haft, som havde løftet ham mod stjernerne og åbnet vejen for ham som forfatter. At tilslutte sig Bielinskis idéer betød også at bryde med det miljø, Dostojevski var vokset op i. Konflikten blev dybere og dybere imellem kritikeren og forfatteren, og Dostojevskis endelige brud med Bielinski skyldtes deres totalt forskellige syn på kristendommen. Bielinski ønskede Kristi billede udslettet i det russiske folks bevidsthed. Det virkede komplet lammende på Dostojevski, og han nøjede sig ikke med en skarp indsigelse og et brud med Bielinski. Han digtede to af sine største fortællinger som protest. De besatte i 1869-70 og Idioten i 1867-68. De besatte er en fortælling om, hvad der sker, når en type som Stavrogin bliver en kristusskikkelse for de revolutionære. Stavrogin betyder den, som bærer korset, og Dostojevski bygger romanen op på en række bibelske symboler. Han er lyset, solen, friheden, vejen, sandheden og livet. En af bogens personer siger om ham, og de er min afgud, de krænker ingen, og dog er de hadet af alle. De ser ens til alle, og alle frygter dem. De er herskeren, de er solen. Jeg er for dem en orm, deres kreatur. Stavrogin bringer mysteriet, magten og miraklet. Men præcis de tre fristelser, Jesus afviste. Stavrogin er djævlen med Messias. Han er tomhed, som tiltrækker tomhed og frigør dæmoniske kræfter. Idioten, som i Dostojevskis forarbejder, er tænkt som en roman om det fuldkomne menneske, glider under tilblivelsesprocessen fra den oprindelige plan og kommer til at handle om, at end ikke det gode menneske kan bringe Kristus til verden igen.